Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Billi Bi. Her vil fat i en super smart slip-on, lavet i mørkeblåt glat skind med prefereringer i, så der ligesom er små bitte huller i hele skindet. Den går højt op på foden, men den har egentlig bare sådan en elastik hernede i, så den er nem lige at trække på, og den sidder godt til. Alt indvendigt er skind, og der er også skinddæksåler indeni, der er aftagelige. God kontrast med den hvide gummibund, der er ret tyk, så den er skøn, blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.